Jamen, det her projekt har lært mig rigtig meget, at jeg er en meget genert type, og det der med, at jeg også kan komme ud med noget, som folk de faktisk lytter til, og de ser op til, og hvor jeg tænker, hvorfor ved de egentlig det? De kunne bare sige, rend og hop, Mulle, men folk lytter. Og det der med, at komme ud, opleve de unge, de synes, du gør det godt, jeg synes, de gør det godt, at det der med, man hurtigt får et bånd, som er et håndboldbånd, men de spørger også ind til noget personligt om mit liv, og man spørger ind til dem. Altså det der med, at jeg kom ud af en zone, hvor jeg har været sådan lidt mere tilbageholdende, og synes folk egentlig, det er særligt sejt, det jeg har gjort, eller det jeg siger. Men det tror jeg folk, de synes, fordi det er sådan derfor tilbage af pigerne. Få en besked her i coronatiden. Ej, Mulle, vi savner dig i hallen, og vi savner dig i morgentræningen, så bliver man sgu glad. Og det betyder bare, at man har gjort noget, der er godt. Og det håber jeg bliver mere og mere i fremtiden, at det her projekt og mig og alle rundt omkring, at vi bare kan løfte os og vokse os store. Da jeg blev præsenteret for det her aks, der var jeg sådan et kanon. Det er jo lige mig, I skal snakke med. Jeg vil gerne være en del af sådan noget. Og igen, jeg har det godt med unge mennesker, og vil gerne give noget erfaring videre. Jeg er ikke uddannet træner eller noget som helst, men mit talerør og min måde at vise ting på, er meget i børnevenligt eller unge menneskervenligt, fordi jeg ikke bruger nogle svære ord, fordi jeg ikke selv kan dem, hvis man kan sige det sådan. Men at være en del af det her, det er jo noget, jeg gerne vil. Jeg har spillet 3 klubber. Jeg er ikke bare sådan en, der skifter og skifter. Jeg vil gerne bygge noget op og vinde med det hold, jeg er på. Aks er noget helt nyt. Jeg vil gerne være med til at bygge det op, hvis jeg kan være en del af det, til noget en dag, der kan blive kæmpestort. Så nu er man jo i en proces. Så har der været corona. Det gør ikke noget godt for noget. Men at være med til at bygge noget op, som på længere sigt kan blive rigtig stort. Og hvis jeg har en fod inden, at de synes, det her muligt, det gør du rigtig godt, eller sådan noget, så er det jo måske den vej, jeg skal gå, og skal man have sig en træneruddannelse. Jeg vil gerne lære, nu er det pigerne, jeg træner om morgenen, jeg vil gerne give min erfaring videre. Er man lidt træt i dag? Nej, til løbeskoene på, løb en tur, hør noget musik. Jeg gider ikke styrketræne. Nej, så vær der en halv time, det er bedre end 0 minutter. Altså, det der med, at jeg på en eller anden måde, fordi at jeg selv har spillet håndbold, kan give noget erfaring til nogle piger. Pige til pige, hvis man kan sige det sådan. Fordi nogle gange er det jo mest, nu siger jeg, mandlige, der er der. Men at en ung pige, nu føler jeg selv, at jeg er ung, så, men at jeg kan give noget af min erfaring videre til dem, der tror jeg, at de vil lytte lidt ekstra, hvis man kan sige det sådan. Hvad, nu sagde du det her med, at det er sådan noget, du tror, der kan blive stort. Hvorfor tror du, det her kunne blive stort? Jamen, jeg tror, at det bliver større og større, grundet at der er ikke meget på Sjælland. Jeg fik jo selv nogle tilbud, eller hvad man kan sige, også med håndbold i Jylland og Fyn. Men hvor er det på Sjælland? Altså, hvorfor skal vi alle dygtige håndboldspillere flytte til Jylland? Og der er ikke noget, nu siger jeg ikke, der er ikke noget dårligt med ord og alle de der jyske, men vi vil også gerne have det på Sjælland. Og der er Aks jo en mulighed, at det er her, man kan blive stadig tæt på familien. Kan vi få jyder og dem fra Fyn herover også, kunne være kanont. Altså, så jeg synes, det er vigtigt, at der også kommer noget til København. Og hvem ved om nogle år, om det er os alle vil til.